Gode nyheder. Jeg kommer til jule-NLP den 19. til den 21. december i Form Arena alligevel, som det er, at jeg ved, der er nogle af mine fans, der spurgt mig om. Og derfor håber jeg selvfølgelig at se nogle af jer dejlige mennesker derude. Hvis at det er, at du ikke har købt din billet endnu, så vil jeg gerne opfordre dig til det. Og ligeledes, der har jeg en smart og lækker rabatkode, som det er, at du kan bruge, som blandt andet giver dig slush eyes og en billigere billet. Så hvis det er, du gerne vil have den her rabat her, så skal du huske at indtaste MACE 101 eller 101 som rabatkode. Det er meget vigtigt, at du bruger MACE 101, fordi det er nemlig den rabatkode, som jeg har fået tildelt, så personerne bag arrangementet kan se, at der er det en af mine følgere, som der kommer til LAN-partiet. Hvis du ikke ved, hvad NLP det er, eller NL Party, som er fuldkommen det samme, så er du muligheden her for at klikke på de her forskellige billeder her på videoen, så der du kan se mine tidligere vlogs fra det tidligere NLP, der var jeg med til. Og ja, så glæder jeg mig til at se jer alle sammen den 19. til 21. december. Det bliver mega vildt. Og husk nu at bruge rabatkoden MACE101. Pøj pøj, folkens.